Hej alle sammen og velkommen til Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse YouTuber. I dag er Louise Madsen i studiet. Prøv lige at se, hvordan hendes ene øre stikker ud til siden. Er der nogen på vej? Hvad er det for resten, det du har på kinden? Sojamærke. Et sojamærke? Er det sådan et klask, man får i hovedet af en kinesisk kok, når man ikke prøver at have en sojasauce ved en kinesisk restaurant? Du skal fandme prøve min sojasauce! Så, nu er det andet øre, der strider. De er sat med snu, de er satanere. Skal vi ikke lige tjekke Louises sund og skønhedsvideo ud? Den her video vil faktisk hjælpe dig en hel del, skat. God. Hvordan kan alkohol gå ind under sundhed? Hov, vent. Nå, det var en skål! Hvilke andre emner kan du eventuelt også hjælpe med, Louise? Træningsrutiner. Ja, det kunne jeg i hvert fald godt bruge. Prøv lige at se, hvor dårlig kondi jeg er i. Parat! Start nu! Åh, mit knæ! Jeg synes ellers, min træningsrutine er ret god. Vi har også kære Rasmus i studiet. Hvad kan du lære os i dag, bro? Hvordan man bliver populær og professionel til at Instagram. Ah, der kan jeg jo ikke lære noget. Prøv lige at se de her festbilleder her. Herligt. Og jeg laver også fede dyre videoer derpå. Det lød lidt forkert. I'm a fish! I'm an owl! Krrr. Krrr. I'm a crow. I'm a bird! Dwing! Dwing! I'm a kangaroo! Hvem har du lært din Instagram-tips af? YouTuber ved navn Kasper. Spørg Kasper! Kasper lige... Nå, han er faktisk ret lækker egentlig. Gay! Hvad kan man ellers tage billeder af? Find et eller andet designer, eller du har på dit værelse. Jeg har den her seje racerbil, og den her bjørn med de her fede håndvåben. Hat! Rend mig i røven af de her viske på Instagram. Hvad fanden har jeg gang i, Lise? Hvad kan man ellers vise frem? Vise din krop frem. Vi har Frederik med på showet i dag. Velkommen til. Ej, vil du godt lade være? Jeg kender det, Frederik. Det er mega irriterende, når nogen bare sådan står og glor på dig i bagkanten. Godmorgen alle sammen. Det er fandme ikke morgen mere for Christian. Den mængde tid, jeg bruger bare væk ham altså. Den der bil, den er altså næsten ikke i orden at sidde i. Altså, mig og Lise, vi skal bruge en familiebil for at kunne køre sammen. Hallo. Sorry. Se, han synes også, det er sjovt. Har du gået for at købe sådan lidt sundere mad eller sådan? Nej, han er jo ved at købe det til Lise. Nu holder du kraftet med kæft. Har du ellers nogle spørgsmål til mig, Frederik? Har du en kæreste? Ja, det tror jeg ikke, jeg har. Skat! Skal du snart klippes? Ja, yes. Blæs dig! Hvad med den saks der? Skat, du ved, jeg elsker dig. Vi har Dr. Jones i studiet som en potentiel YouTuber. Gå ud af mit kamera! Vi har... Vi har Dr. Johnson i studiet som en potentiel YouTuber. Godmorgen til dig også. Det er satan, der må godt være i dag. Ja, det er godt være. Au. Oh, sorry. Du tror, at mamma får... Kan vi ikke hygge os? Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Kan vi ikke hygge os lidt i stedet for at være så mugne? Dr. Jones, Jones, calling Dr. Jones. Okay. Det, Lise, det kan vi da gøre meget bedre end det der. Du er min ejersten, en bitte dejlig en. Er du, du er et sten. Ah, shit! Ej, tjek endelig Dr. Jonesy ud. Han har god karisma og virkelig god humor. Jeg bare lige have sagt farvel. Jeg skal lige have sagt farvel for helvede! Tusind tak fordi I så med, og et specielt tusind tak til dig, skat, fordi du vil hjælpe mig ud her i Kendte Vlogger. Lise har hendes egen kanal, I kan tjekke ud, hvis det er. Og vi har også en samlet kanal, Our Crazy World, I måske kender til, som I også er velkommen til at subscribe til, hvis I ikke har gjort det endnu. Tusind tak fordi I så med i hvert fald. Husk at smide et like på videoen, hvis det var noget, I gerne ville have mere af. Og husk også at skrive, hvad I synes, både positivt og negativt. Husk også, at I kan tjekke min tidligere video, der er i beskrivelsen og i outroen. Husk også, at I kan følge mig på diverse sociale netværker, der er nede i beskrivelsen. Ha' en fortsat god dag alle sammen. Fisken, du kan du godt lide, når jeg synger, ikke? Stop! Du er min øjesten. Du er ikke en bitte dejlig.